Nyt frikast. Bilic. Ja! Forbi! Forbi. Bolden er dansk. Bolden er dansk. Vi har bolden. Du skal... Thomas, du skal Der er 1 minut og 10 sekunder tilbage, og vi fører med 2. Fuld på det her danske landshold. En ting. De er nødt til at komme op og møde os. Danmark. Sidste minut. Det sidste minut. Thomas Mogensen. Spiller bæren, du skal så forbi, så kommer der op ind i en mulig position til at afslutte. Så er det for frikast inden. Okay, mor og far, de skriver, de vil have skide bukserne. Altså, det kan ikke lade sig gøre at tabe den her kamp nu. Det kan ikke lade sig gøre. Vi kan ikke tage den, siger de. Vi kan ikke tage den, vi kan ikke tage den. Nej, vi har bolden. Arm på danskerne. Ej, der er frikast. Her var det for bolden. Fuck af, mand. Et minut igen, stærligt. Et halvt minut igen. De viser den. Hansen løber kontra. Hansen løber ikke. Jo, det gør han. Ja! Ja! Vi fører med 3. Vi har vundet guld, Miki. Nej. Der er 15 sekunder igen. Hvor er det fedt! Min bukker er så glad. Det er så godt. En kamp fyldt med nervøsitet. Nej, hvad gør jeg? Hold det hovedet koldt. Det slutter i stilhed med en Podanovic. Vi har vundet! Jubel. We are the champions! Hvor er det fedt! Yes! I en af de mest nervøse kampe, jeg nogensinde har set. Yes, man! Hvor er det vildt! De myser! Hvor er det sindssygt! Det er så vildt! Det er så vildt! Tennis, og de vandt polo. Hvem var de fik? En dukker. Vi er vundet! We are the champions! Hvor er det fedt! Hvor er det fedt!